Vi er fælles som lykken. Nogle gange glemmer jeg, at vi er fælles som lykken. Kom nu, Danmark. Danskhed fik jeg af min kroatiske mor, som lærte mig om H.C. Andersen og Bor, om friheden for Loke, såvel som for Thor. Mit land er småt, mit hjerte stort, så jeg er ligeglad med, om du er dansk eller spansk, serbisk, afrikansk, kinesisk eller afghansk. Danskhed er nemlig både skidt og kanel, uanset om du er halv, til kvart eller helt. Astrid Lindgren er svensk og vigtigere for min danske barndom end danske penicillin svin. Rød grød med fløde, stativ, stakit, kasket. Det danske sprog er ikke let, så det er okay med din accent og dialekt. Jeg vil stadig gerne dele min lakridskonfekt, tag dig med i Tivoli, også fyrværkeri, så længe vi er enige om demokrati. Velfærd blevet til velvære. Taberne, dem kan vi ikke lide mere. Nu kalder vi dem nasser, de kun til besvær. Før var samfundets udskud folkekær. Olsenbanden, elsket af alle og enhver. Midt om natten, bænken og alle dem der. Nu den amerikanske drøm kommet her. Og danskerne har det psykisk svært. Verdens lykkeligste folk på lykkepiller. Tør ikke komme i natten ved uden promiller. Dybelmølle maler hele helvede til. Vågn op, Holger Danske, gør noget ved det. Kringsatte fjender, gå ind i din tid. Vi er røde, vi er hvide, splittet side om side. Ikke dansk før vi kan skråle med på et skål og hygge os ved jantelovens bål. Så de på udsalg, uanset mandater er det samme udfald. Fællesskaber taber, det er sidste udkald. Klima går amok, for i flok, der vejer du dit land. De vil privatisere vores grundvand, men vi er stadig flere, der ser de kamuflære. Folketinget spinde, du kan stemme dem ind, men de kan ikke blive smidt ud. Det er så skidt ud, de er på tilbud, ingen siger det lige ud. Lykke er medlem af et kriminelt kartel. Christiansborg er et bordel, der faldbyder sig selv. Billig og engelsk, de gadluder, distraherer, kaster mudder. Vi diskuterer indvandrer, som om de er vigtige end økosystemer. Og find vi problemer, hvor sundhedssektor ligger i ruiner. Og Danske Bank klynger dig, imens de griner. Så hvad er danskhed? Bomber over Irak. Ton snakker vi rak og menneskeret. Smadret i stumper, i tumper, der dør for USA's oliepumper. Vi var Tysklands undersåt, nu vi Kinas størmer. Det hverdagscykleri, det fik demokrati. Ytringsfrihed annulleret af dansk politi. De prøver at stoppe mine ords patroner, der rammer alle deres korrupte fraktioner. Kampen til enhver tid variationer, af David mod Goliath konstellationer. Oppositioner mod kejserens nye klær institutioner. Ikke noget nyt der. Danskhed diffus, noget der eksisterer, uden at blive defineret som noget fikseret. Strømmer med tid som alt andet forandret. Kun med frie vinger på hjertet er jeg forankret. Den grimme ælling skaber røg andedammen. Ytringsfrihed er for alle sammen. Stop med at bruge danskhed som ammunition til eksklusion baseret på forkert definition. Danskhed har aldrig været religion. Vi var asetro fra kristen invasion. Så bare kom her, tag en test, ingen andre kan bestå. Ligegyldig paratviden, så du kan begå. Der er et sted, du aldrig kommer til at passe ind. Hør på, at vi er, så du er den. Dansk.